Mange tak, fordi I kom her i dag. Tak til alle de mennesker, der er dukket op. Både dem, der står bag det her engagement. Det er jo ikke så tit, vi oplever det her i Middelfart, at folk faktisk rejser sig op og siger, hey, hvad så nu? Hvad sker der her? Ikke? Men også alle jer, der har givet opmærksomhed til det. Der giver jeres tid. Det er ikke nemt at stå her. Det er jo en stor plads, og man kan jo også se herfra og ned på os. Ikke? Når det er sagt, så undrer det mig faktisk, at vi står her. For hvad handler det her egentlig om? Handler det om, at vi bliver fattigere som samfund? Handler det om, at vi mangler forståelse for udfordringer og problemer? Nej, det handler først og fremmest om mistillid. Mistillid til mennesket. Vi lever i et land, hvor vi samlet set er blevet rigere. Vores viden om blandt andet mennesker og sygdomme er blevet større. Men også hvor vi paradoksalt nok kun har én eneste rettesnor for, hvordan vores samfund skal formes. Og det er den økonomiske rettesnor. Vi har igennem de seneste 3 årtier især oplevet, hvordan større og større dele af vores samfund er blevet målt og vejet i forhold til nogle værdier, der ikke stemmer overens med menneskers levede liv. Mennesker skal udliciteres, privatiseres og udsættes for fri konkurrence, alt sammen i konkurrencestatens billede. Man kalder det effektivisering. Jeg kalder det kassetænkning. Kommuner skal drives som private virksomheder, der allerhelst skal give overskud på bundlinjen. Enhver fornuftig lokalpolitiker frygter i den sammenhæng budgetloven. Budgetloven fortæller, hvad der er rentabelt i kommunen. Overholdes budgetloven ikke, straffes kommunen for nationalt hold. Mennesker, de ressourcer. Kommunen skal kæmpe med andre kommuner om at få mennesker til, skattebetalende mennesker. Hvad skal vi bruge pengene til? Til konsulenter? Til dyre direktører? Der skal være råd til konkurrence. Vi skal tiltrække skattebetalende borgere, der kan spytte i kommunekassen. Her i Middelfart har vi gode eksempler på netop det. Millioner sprøjtes lige nu efter dyre turistsatsninger og nye direktører. Samtidig må vi forstå, at der ikke er råd til børns udvikling, til omsorg for de ældre, eller for de mennesker, der står skulder ved skulder med her i dag, sårbare og deres nære. For hverken børn, ældre eller sårbare, de bidrager jo til kommunekassen. De er ikke rentable, de udgifter i regnearket. Det er medarbejderne omkring dem også. De varme hænder og deres professionalisme skal allerhelst udskiftes med frivillige. Det oplever vi også i Middelfart. Så er vi fri for at betale løn. Løn er i det perfekte neoliberale system noget, der kun er plads til, at man konsulent, direktør eller ekspert i varm luft og regneark. I den sammenhæng vil jeg gerne takke min egen familie. Ikke fordi de er til alle i regnearket, men fordi de er der. Fordi de er til stede. For 4 år siden opdagede en dygtig psykiater, at jeg led af social angst. Det var lidt af et tilfælde. Jeg var nogle måneder forinden startet i et behandlingstilbud imod et alkoholmisbrug. Min kæreste var gravid, og jeg havde haft et flashback til min egen barndom, hvor alkohol spillede en alt for stor rolle. Da behandlingen lakkede mod enden, tog min behandler, Lars, nogle test på mig, og vupti, social angst, der var den. Men hvad nu? Hvordan skulle systemet egentlig behandle sådan en lønmodtager som mig? Jeg var jo netop skattebetalende lønmodtager i det neoliberale regneark. Jeg fejlede jo ingenting. Jeg var helt perfekt. Jeg passede ind. Kassetænkningen var så at sige skakmat, for jeg var jo rask. Jeg gik på arbejde, betalte skat og var ikke det økonomiske system til last. I dag der kan jeg godt have det lidt sjovt over, at jeg faktisk lavede en lille bitte kortslutning i konkurrencestaten. Men dengang, jeg manglede den hjælp, jeg havde behov for, der var det skrækkeligt. Svar trak ud. Mistro blev jeg mødt med i sagsbehandlingen. Uvisheden var det værste. Hvornår kunne jeg komme videre? Hver gang jeg støttede på et problem, vendte jeg tilbage til Lars i alkoholbehandlingen, der hed Hope. Rigtig godt navn i øvrigt. Havde den professionelle ikke holdt på sin professionalitet, havde støttet mig og var gået uden for sine arbejdsopgaver, så var jeg aldrig kommet videre. Og det er grundlæggende også derfor, jeg står her i dag. For vi skal som samfund stå fast på at holde mennesket og det gode liv i centrum. Vi skal kræve det. Sagsbehandlingen, om den er kommunal eller regional eller national, skal tage udgangspunkt i mennesket og menneskets behov. Man skal efterhånden være uddannet socialrådgiver for at finde ud af love og regler.
Hvad giver tilskud og refusioner, og hvad gør ikke? Det kan vi ikke være bekendt over for sådan helt almindelige mennesker. Og jeg gætter på, at nogle af jer er de helt almindelige mennesker i dag. Kassetænkningen, den skal vi have begravet. Vi skal skabe et samfund for de mange. Et samfund, der medskaber det gode liv. Det er et samfund, der giver muligheder for den personlige udvikling, og som har fokus på mennesket. Tak skal I have. Vi demonstrerer for at få politikerne i tale, fordi vi har flere ting, som vi rigtig gerne vil have svar på. Vi vil jo gerne have spurgt dem af, hvad deres belæg var for ikke at give de handicappede borgere den støtte og hjælp, som de er visiteret til, og som der står i deres visitations- eller deres handleplaner. Er det forslag, I har stillet tidligere? Vi har snakket med Kari Johansen, men fik ikke meget ud af det. Men I er anden på tapetet? Ja, det har vi. Altså, vi vil også gerne vide, hvad de vil gøre ved den massive personalemangel, som der er på bostederne her i kommunen. Det går virkelig ud over beboerne. Og det er noget, I mærker til hverdag? Det er det helt sikkert. Altså, de får for eksempel ikke skiftet tøj, og de får ikke vasket tøj, og i bad kommer de en gang imellem, og nogle får for lidt at spise, andre får for meget at spise, og de mangler en masse motion. Og deres sociale færdigheder, de bliver dårligere og dårligere og dårligere, fordi de ikke bliver aktiveret af nogen som helst start. Så bliver der heller ikke gjort rent længere, fordi ledelsen har fyret det halve af rengøringspersonalet, så nu er der meget beskidt over det hele. Jeres forhåbning det er så, at politikerne vil lytte, hvis man stiller sig op her og råber lidt? Ja, det håber vi på, at de ligesom finder ud af, at vi mener det altså seriøst. At vi synes jo, det er rigtig ærgerligt, at vores unge mennesker de går helt til. De har kun små færdigheder, da de kom derop, og i dag der er det bare sådan nogle zombier, der bare går rundt. Nogle de går hvileløst rundt, og andre de gemmer sig i lejlighederne. Og nogen de begyndte at selvskade sig selv, fordi der ingen personal er til at aktivere dem. Nu hørte vi lige i oplægget her, at rammebevillinger fra statens side af afgør, hvor store ressourcer man kan bruge på de forskellige områder. Hvad siger I til det? Ja, det er jo svært, altså, fordi at nu går jeg ikke så meget op i de ting der. Altså, men vi kan jo se, at kommunen, de gør det helt op i penge. Borgerne, de har ikke nogen ret af nogen som helst art. Altså, kommunen tænker kun på penge og ikke på andet. Så de er ligeglade med beboerne. Og personalet også, altså. Det stakkels personal, der er tilbage, ikke? Altså, de knokler oven for at få tingene til at hænge sammen, ikke? Altså, det eneste, de udfører, det er brandslukning og ikke andet. For der er simpelthen ingen personal tilbage. Nu nævner du kommunen hele tiden, men hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det faktisk over hele landet, der er den her form for demonstrationer i dag. Ja, og jeg har også henvendt mig til dem over i København, at de fik nogle af de her spørgsmål med. Altså for eksempel med mindst, hvor lidt personale må der være på et bosted. Det er jo rigtig svært at få at vide, fordi her i kommunen, der får de bare en pose penge, og så kan de selv bestemme, hvad de vil gøre med dem. Vi vil gerne have, at der kommer en eller anden form for mindste antal personaler, der må være der. Dan Jørgensen. Johannes. Rigtig hjertelig velkommen til Middelfart. Tak for det. Det er dejligt, at du kunne se tid. Det er jo en travl periode, vi er midt i. Det er det, men heldigvis er det jo ikke uvant for mig at være her på dit kontor på Rådhuset, fordi vi heldigvis, og det skal jeg gerne takke dig for, har et rigtig godt samarbejde i hverdagen. Det er helt utroligt vigtigt for mig på Christiansborg, at vi har den kontakt. Og jeg håber selvfølgelig også, at jeg kan give lidt den anden vej, så, så det men derfor er det jo alligevel imponerende, at du har tid til at være så meget her i lokalområdet, selvom du jo også har vigtige opgaver nationalt. Du er med i Socialdemokratiets ledelse. Ja. Og med til at sætte retningen, kursen. Ja, altså det betyder selvfølgelig, at jeg har nogle opgaver på Christiansborg. Altså der er nogle ting, der skal koordineres, der er nogle udspil, der skal udarbejdes og den slags ting. Og så har jeg også forpligtelser rundt omkring i landet. Det er gerne sådan, at Mette Frederiksen kan jo ikke være til stede til alt, så når ikke hun kan komme, så er det blandt andet mig, hun sender. Men jeg vil sige, det er jo her, jeg er stillet op, og her jeg har mine rødder, så derfor så er jeg her også meget.
Det er vikaren fra Middelfartkredsen. Det er det, ja. Så en af de ting, vi skal tale om her i dag, det handler omkring velfærd. Altså vores kernevelfærd. Skoler, børnehaver, mennesker med handicap, ja. Ældreområde, plejehjem, hjemmepleje, sundhed, som jo fylder rigtig meget. Ja. Og min oplevelse er sådan set, at der er mange ting, hvor man gør det rigtig godt. Medarbejderne knokler, lederne gør et godt stykke arbejde rundt omkring. Vi har nogle gode institutioner. Men vi må også sige, at hvis man ser lidt ud i horisonten, kan man godt se et par grå skyer trække sig sammen. Fordi vi får brug for flere hænder. Ja. Fordi der simpelthen er flere mennesker, der får brug for mere hjælp. Både nogle af de små børn, og det er fordi, der kommer flere børn. Det er jo glædeligt. Det er det. Også flere ældre, fordi at mennesker er mere raske og rørere i dag, end for 20-30 år siden. Ja. Og det er jo også glædeligt. Det er også glædeligt. Men det betyder, at der bliver brug for nogle flere hænder. Ja. Og man kan sige, hvis vi ikke finder en eller anden måde at få organiseret os på, hvor der også kommer lidt hjælp fra Christiansborg til at håndtere den udfordring, så har vi ikke de hænder. Nej. Og så skal man tage dem fra andre områder. Men det er jo en meget central udfordring, du peger på. Det er, altså, hvis jeg lige må prøve at give et par tal, så i 2030... Der vil være 213.000 flere ældre over 70, end vi har i dag. Og der vil være 70.000 flere børn, end vi har i dag. Begge dele er jo sådan set glædeligt, men det er klart, det sætter jo nogle meget store udfordringer til vores velfærdssamfund. Og jeg er jo meget enig med dig i, at vi har faktisk en god offentlig sektor i Danmark. Vi skal være så taknemmelige for de mennesker, der hver dag står op og knokler og løber stærkt, går op i deres job. Vi må så også konstatere, at nogle gange bliver de presset for hårdt, og de løber for stærkt. Tag nu sådan noget som socioassistenter. Det hedder hjemmehjælper. Da min mor var det, da jeg var knægt, der var hun hjemmehjælper i Odense. Og dengang, jamen, der var en af hendes vigtigste jobfunktioner, det var jo at samtale med den ældre og være der, og der var nogen, der var ensomme, og så kunne hun være en del af det. Det er der jo slet ikke tid til de fleste steder i dag. Vi vil jo gerne have, at der er tilført nok midler, sådan at der for det første er tid til det allermest basale. Det er klart, det er der jo nogle gange i dag ikke engang rigtig tid til derude. Men jo også lidt mere tid til hånden på skulderen og den nødvendige samtale. Helt konkret så siger vi, ud over det der med penge, vi kan komme tilbage til om lidt måske, hvor mange der skal til og hvordan vi vil skaffe den. Men helt konkret så siger vi, at vi skal simpelthen også have uddannet nogle flere sosuer. Det gør vi ved, at vi siger, jamen, hvorfor ikke give løn under uddannelse? Det tror vi, der kunne være med til at få flere ind i det fag. Og så siger vi også, at vi skal sige til regionerne lidt mere håndfast, I skal altså lave de praktikpladser, der er nødvendige. Så det er et helt konkret eksempel på en helt konkret jobfunktion, hvor vi skal gøre noget. Og tilsvarende kunne jeg have nævnt alle mulige andre funktioner, hvor der også skal gøres noget. Mm. Og det synes jeg, det er en ekstremt væsentlig opgave. Altså, det er jo noget grund til, at vi går ind i politik. Ja. Det er fordi, at vi har en ambition om, at vi skal have en ordentligt velfærdssamfund. Det er en del af hele vores fundament også som socialdemokrater, at vi vil have et ordentligt velfærdssamfund. Jeg var i USA i december måned, og hvad er det med velfærd i Middelfart at gøre, tænker du måske. Men jeg var besøgt Bernie Sanders som præsidentkandidat og senator for Demokraterne. Og grunden til, at jeg blev inviteret over, fordi jeg har lavet sådan en video, hvor jeg går lidt i rette med Fox News, du ved, Trumps nyhedskanal der. De har nemlig svinet Danmark til, og vores velfærdsstat har sagt, at det er sådan et skræmme eksempel. Ikke? Mm. Jeg prøvede så på at gå i rette med nogle af de ting, og den har fået ret stor udbredelse. Der er faktisk over 40 millioner, der har set den nu. Altså også Bernie Sanders. Nå, til pointen. Pointen er, at han siger, at det danske velfærdssamfund, det er et af de mest succesfulde i verden. I både et land, der er konkurrencedygtigt og kan konkurrere og sælge ting ud på markederne og sådan noget, samtidig med, at I har et højt velfærdsniveau, gratis uddannelse, adgang til sundhed, man tager sig af de ældre, alle de der ting. Min pointe er, skulle vi ikke være stolte af det? Skulle vi ikke værne om det? Det tror jeg, de fleste danskere egentlig vil være enige i. Derfor skal alarmklokkerne altså også ringe, når vi kan se, at i dag der er det faktisk sådan, at over 17% af danskerne, de føler sig grundlæggende utrygge. Og når man spørger dem, hvorfor gør I så det? Så er det altså, fordi de er utrygge om der er velfærd i fremtiden. Mm. Hvad når jeg bliver ældre? Hvad med dem, der er mig nære, hvis de bliver syge? Alle de der ting. I 2004, der var det tilsvarende tal, altså for danskere, der er utrygge, kun lidt over 2%. Så på ganske få år er næsten en femtedel af alle danskere altså blevet utrygge, fordi de føler, at velfærden eroderer under dem. Mm. Så jeg tror, at den her samfundsmodel, vi har,
Vi står i en brydningstid lige nu. Det er ikke tilfældigt, vi er kommet hertil. Det er en velfærdsstat, der er udviklet over mange, mange år. Det kan gå galt, hvis ikke vi værner om dem. Og det kræver altså, at man sætter de fornødne midler af. Det kræver selvfølgelig også, at man tænker sig om i forhold til, hvordan vi uddanner folk og får alle de der hænder, du talte om i starten, vi skal have. Mm. Ja, man kan jo sige, at det er jo et valg, vi har truffet, at vi vil have et velfærdsstat i Danmark. Og det er jo også et valg, vi kan træffe i fremtiden. Det kan man jo måske sige til de mennesker, der er utrygge. Ja. At det er et valg, man kan træffe. Præcis. Vil vi det som samfund, eller vil vi ikke det som samfund? Jo, og det er jo også, uden at jeg skal være polemisk eller noget, så er det jo altså også et valg mellem, synes man, at den bedste måde at bruge vores fælles penge på, det er ved at sige, når man, vi giver nogle skattelettelser. Så er der jo så færre fælles penge, men så får folk selvfølgelig mere til dem selv. Det er jo rigtigt nok, det anerkender jeg. Men jeg vil jo hellere en anden vej, hvor vi siger, skulle vi nu ikke bede for eksempel bankerne, den finansielle sektor, om at bidrage lidt mere til fællesskabet? Mm. Skulle vi nu ikke sige til de danskere, der tjener allermest på aktier og kapitalindkomst, ikke almindelige danskere med almindelige lønninger, men dem, der tjener allermest på værdipapirer, skulle vi ikke sige til dem, de skal også bidrage en lille smule mere? Fordi gør vi det, jamen så er vi råd til at udbygge den her velfærd. Noget andet, der jo også knytter sig til det, det er, hvor længe skal vi være på arbejdsmarkedet? Mm. Der er rigtig mange danskere, der arbejder til de er ældre, end de gjorde tidligere, og det er rigtig godt. Fordi det er der mange, der gerne vil, og det er godt for samfundet. Mm. Men der er altså også mange, som er nedslidte. Og der er mange, som ikke får de års otium, som jeg synes egentlig, de fortjener. Mm. Og derfor siger vi, lad os lave en ret, sådan at folk kan gå tidligere på pension, hvis du har haft et hårdt job i rigtig mange år. Det koster selvfølgelig også nogle penge, men det skal man så være villig til at prioritere. Og så kan det godt være, at der ikke er råd til de der skattelettelser. Det kan også godt være, at der er en banksektor, der skal bidrage lidt mere, men det er jo så den pris, man må betale for den solidaritet. Så det handler om prioritering? Det handler om prioritering, kan man sige, ja. Hvis vi lige skulle nå sådan lige hurtigt at vende et andet tema, som jo har fyldt meget i valgkampen, så er det klima. Ja. Det er helt en grøn omstilling. Det er jo noget, du... jeg smiler, kan du se, bare jamen, du nævner det. Jamen, ved du... du og jeg gik jo i gymnasiet sammen på Nordfyn, jeg ved ikke, om du kan huske, jeg allerede dengang var noget sådan, jeg var lidt af en nørd, det er jeg stadigvæk, er der sikkert nogen, der vil sige. Men gik og kiggede på fugle og sådan noget, ikke? Det var lige før, du kom i skole med mudder på jakken. Ja, det er tæt på. Nej, men for mig, som har haft det her som min hjertesag altid, er det jo bare fantastisk, at nu, hvor nogen måske lidt at tænke en gang imellem, altså jo, det er vigtigt, det der klima, natur og miljø, den, men altså, slap nu lige af, ikke? Det er der ingen, der siger længere nu. Mm. Altså, udover Pia Kjærsgaard. Udover lige Pia Kjærsgaard, som synes, så er nogen som du og jeg er klimatosser. Nej, det er vigtigt. Og heldigvis er Middelfart jo en foregangskommune på det område. Du fortjener stor respekt for det, Johannes, men jeg ved, du også har en hel kommunalbestyrelse bag dig, og en hel by bag dig, som bakker op. Mm. Middelfart er en klimaby. Kommunen er langt foran. Rådhuset, vi sidder i her, tror jeg, er det ikke den mest klimavenlige, miljøvenlige i landet. Offentlige bygning, ikke? Altså, det kunne jeg jo godt tænke mig også at tage med på Christiansborg og sige til andre kommuner. Se, hvad vi gør i Middelfart. Kunne vi ikke lære lidt af det? Mm. Og faktisk har vi tænkt os at sige, at hvis vi får magt som vi agt, hvis vi vinder valget, så vil vi gøre det lovpligtigt, at alle offentlige bygninger i Danmark skal leve op til de samme krav, som det i dag er pligtigt for statens bygninger at leve op til. Der har vi nemlig nogle lidt højere krav. I har gjort det af jer selv her i Middelfart. Det er super godt for mig, fordi det kan jeg så bruge som argument i resten af Danmark for at sige, prøv at høre, de kan gøre det i Middelfart. Se det her fantastiske rådhus. Skulle I ikke lære det? Mm. Så vi har masser af dagsordner, og jeg synes, det er en fornøjelse det her med at have folketingsmedlemmer, der rent faktisk har en idé om, hvad foregår der ude i den virkelige virkelighed. Ikke? Også at vi har været rundt og besøgt virksomheder, vi har besøgt unge mennesker, vi har besøgt ældre mennesker, vi har besøgt institutioner osv. Så det der med at have en fornemmelse af, hvad er der egentlig, der foregår her? Og så kombinere det med din viden på hele klimaspørgsmålet, stærke holdninger på hele velfærdsdelen, og så kunne bringe det med ind til virkeligheden den helt overordnede politik for Danmark. Ja, så tror jeg også, man må sige, at et andet sted, hvor vi kan drage nogle paralleller, er, det her er jo også en kommune, hvor nu fik du et rigtig godt personligt valg, Socialdemokratiet fik et rigtig godt valg, men I arbejder jo sammen med de andre partier, tæt sammen. Så når kommunalbestyrelsen træffer en beslutning, så er det jo som regel i enighed. Det er jo noget af det, jeg godt kunne tænke mig, og vi også kunne gøre i Folketinget. Vi vil jo selvfølgelig en helt anden vej, end de borgerlige vil. Det er klart, ellers så var vi ikke ude for valgkamp nu.
Men når det er sagt, så er det da også klart, at vi håber jo på, hvis vi skulle vinde valget, at vi kan lave brede samarbejder. Vi tror sådan set, det er godt for Danmark, at de der mennesker, der sidder inde på Christiansborg, at de ikke bare råber af hinanden, men at de taler med hinanden. Mm. At de laver kompromiser med hinanden. Yeah. At de lytter til. Altså, jeg har en kollega, der kommer fra et eller andet sted i landet, hvor de har et specifikt problem, så er det jo ikke det første, jeg kigger på, om han eller hun er socialdemokrat. Så kigger jeg på, hvad er problemet, og kan jeg hjælpe? Mm. Sådan skal politik være. Ja. Ja, altså, og det er jo også igen derfor, at vi er gået ind i politik. Det er jo for at skabe et bedre samfund. Ja. Så det er jo ligegyldigt, hvor idéerne kommer fra. Bare de gode. Bare de gode, ja. Og vi kan handle på dem. Kan du have et rigtig godt valg, Dan? Tak for det, min ven. Det var en fornøjelse at have dig. Tak. Vi er her i dag. Der er jo klimamarch i hele landet, og vi har valgt at være her i Middelfart, fordi vi har valgt at sætte fokus på, at Middelfart Rådhus er det offentlige byggeri i Danmark, der er bygget mest bæredygtigt. Og vi synes, det er vigtigt også at tale om, hvordan det er, man bygger som stat og kommune og folketing og kommunalbestyrelser. Fordi det er vigtigt, at vi beslutter os for at bygge så bæredygtigt, som vi overhovedet kan, fordi vi på den måde også kan sænke CO2-aftrykket. Halvdelen af det CO2-aftryk, vi bruger hver især, det får vi fra det offentlige CO2-aftryk, fra fællesskabets CO2-aftryk. Derfor er det vigtigt også, at vi bygger, så vi mindsker CO2-aftrykket på den måde. Derfor står vi på Nytorv i dag. Ja, og I vil lave en klimaring. Ja, og nu fik vi lavet en halv ring, så der er altid plads til flere i ringen. Vi vil gerne invitere flere med ind i ringen. Og dem, der lavede ringen i dag, det var Alternativet, det var SF, det var Enhedslisten og det var De Radikale. Og vi havde inviteret alle partier til at være her, fordi alle jo siger, at de er grønne på den ene eller den anden måde. Så vi havde inviteret dem alle til at være her, og det var også fire partier, der dukkede op i dag for at gøre det. Vi mener, at klimaudfordringen er for alvorlig til, at vi skal lade der gå partipolitik i den. Vi mener, at vi simpelthen bliver nødt til at stå sammen på tværs af partierne, og det er jo lidt ærgerligt, at der ikke er flere partier, der er her i dag. Vi er her for at vise, at hvis du stemmer Radikale Venstre, så stemmer du på en ny retning, og det er ikke kun i forhold til udlændingepolitikken, det er også for klimaet. Jamen, altså, jeg er jo med, fordi vi skal sætte fokus på den grønne dagsorden, og fordi det er et utroligt vigtigt valg, vi står overfor. Jeg synes, det er rigtig dejligt at mærke, når vi er rundt og kører valgkamp nu, at det, der optager rigtig mange danskere, det er klimaet og kampen for vores natur. Og så har vi som SF'er selvfølgelig taget vores frakker på og stået ud i det gode vejr for at fortælle om, hvad vi vil for klimaet. Det foregår i dag på Nytorvet i Middelfart, og der er god stemning, og vi er sammen med Alternativet og Enhedslisten og De Radikale om det. Og jeg tror faktisk, at vi står ret ens i forhold til klimaspørgsmålet. Der kan være nogle små nuancer, men det er klart, at når vi får et stærkere venstrefløj i Folketinget, så kan vi også gøre mere for klimaet. Middelfart Rådhus er jo dels helt nybygget, og et af de sådan grønne byggerier, der fylder her i Middelfart. Og det er jo rigtig dejligt, fordi vi skal bygge mere af den slags, og når kommunerne investerer stort, så giver det kun god mening, at de også tænker grønt. Jeg hedder Sofus Fenger, og jeg kommer fra Socialistisk Ungdomsfront Middelfart, Enhedslisten samarbejdspartner. Og hvad laver du her i dag? Jeg har været her for at demonstrere for klimaet igen, ligesom jeg gjorde i går, hvor jeg holdt tale til klimastrejken, den globale klimastrejke i Middelfart på verdensplan. Den tale handlede om, at vi har ret til en bedre klima, at det simpelthen er et basalt menneskeret, skrevet ind i menneskerettighedskonventionen, som alle regeringer har skrevet under på. At det giver ret til liv, og at det handler klimaet også om. Hvordan er det så at holde talen, eller ikke rigtig nogen at holde tale for? Der var nogen at holde tale for, og de mennesker, der var at holde tale for, var rigtig engagerede, og det er jeg ret meget glad for. Jeg tror også på, at bare det at gøre det, bare det at være der og tale, det betyder rigtig meget for, at folk har noget at tale om. De her mennesker, som der var, 15-20 stykkes, de kommer også ud og spreder budskabet og taler med mennesker omkring klimaet. Når vi bliver ved med at sige, at der skal ske noget, vi skal blive mere klimavenlige, vi skal nå et klimaneutralt samfund inden for ret kort tid,
så rykker der noget, så begynder folk også at tænke det, og begynder folk at komme med i kampen om, at vi skal gøre en forskel, hvis vi skal leve for klimaforandringerne. Ja, vi praler af, at vi har et miljørigtigt rådhus, og det er det mest miljøvenlige i hele Danmark, PT. Og det kan man jo godt være stolt af. Og så er det jo vigtigt at få sat klima på dagsordenen. Og jo mere vi italesætter, jo større sandsynlighed er der for, at vi ændrer nogle små ting, og vi skal starte med os selv. Jo. Hvis ikke der sker noget nu, og hvis ikke vi gør noget nu, og de kommende år her, jamen, så er spørgsmålet jo, hvor længe mennesket har mulighed for at leve på denne jord. Ja, og I benytter også lejligheden til at dele valgmateriale ud. Ja, men det er jo på klimaneutrale trykningspapirer jo. Så I kan godt prale lidt lige der af, at der har I tænkt klima i det lige? Ja, det har vi. Vi har sørget for, at selvom vi reklamerer det her, så har vi sørget for ikke at belaste klimaet. Men at vi sørger for, at det er neutralt. Hvordan vil du betragte arrangementet i dag? Jamen, det har været en fornøjelse. Det har været varmt, og der har været mange mennesker. Og vi har jo også fået snakket med mange mennesker, når vi har gået ned ad vejen, ned ad gågaden og fået delt noget materiale ud. Og så igen. Det kan godt være, at vi ikke har fået alle i tale, men folk har lagt mærke til, at vi er her. Og går måske hjem og så tænker over, okay, der skal gøres noget. Og vi kan jo starte med måske at så lade være med at smide så meget mad ud. Måske have en kødfri dag om ugen eller lignende. I Alternativet er vi i virkeligheden rigtig, rigtig glade for, at der er så mange, der er blevet grønne sammen med os. Det synes vi er rigtig vigtigt, og det betyder jo også, at vi kunne være så heldige i det nye Folketing, hvis stemmerne ligger sig rigtigt, at vi faktisk kan få lavet en klimalov, som sikrer, at vi får nedbragt CO2'en. Så der er vi vigtige, ligesom at nogle af de partier, der også har lagt nogle gode klimaplaner frem, også er vigtige. Så det handler i virkeligheden om, om man vil have et værdibaseret parti som alternativ til at blive større i Folketinget og arbejde både med klima og med ulighed, eller om man bekender sig til socialisme eller kapitalisme, eller hvordan det nu er, og så stemmer man på et andet parti. Så det er rigtig meget det også handler om, om man vil basere sin politik på værdier. Det har vi ikke prøvet endnu, det kunne være, det var det, der kunne få det til at fungere. Vi er jo nødt til som politikere at gå forrest. Det er vigtigt, at vi alle sammen som mennesker i samfundet gør en forskel i vores hverdag, men det er trods alt politikernes ansvar at skabe rammerne for, at vi som borgere træffer de rigtige valg. Både at borgerne træffer de rigtige valg, men også at vi i det offentlige går forrest og træffer de rigtige valg, når vi bygger og når vi laver offentlig transport og så videre. Vi fortsætter med at snakke klima. Ja, det gør vi. Fordi det er den største udfordring på lokalplan, landsplan, men også europæisk og verdensplan. For hvis ikke vi gør noget nu og ændrer den adfærd, vi har, både lokalt og nationalt og europæisk og verdensplan, jamen så ser det ikke godt ud for kommende generationer. Skal vi snakke lidt om friluftsliv på havet, når vi nu er her. Vi skal snakke lidt om friluftslivets tætte sammenhæng med folkesundhed i almindelighed. Og vi vil gerne snakke lidt også om adgang. Så det bliver forhåbentlig et par gode timer. Der er også noget med lidt god mad og lidt andet. Og til ligesom at starte det, og så vi kommer afsted med det rigtige ben forrest, så har vi Søren Larsen med. Han har arbejdet i rigtig mange år for det, der hedder Naturpark Lillebælt. Han repræsenterer Friluftsrådet i Fyn Nord. Og allermest vigtigt, det er, at du har en masse viden, som du gerne vil dele med os. Så værsgo. Ja. Lillebælt her er specielt ved, at vi har en af verdens tætteste bestande af hvaler herude. Der er omkring 3.000 marsvin i det område heroppe nord for Fyn, og så ned til Als, lidt på den anden side. Og
Grunden til, at marsvinene stortrives her, det vil jeg lige prøve at vise med det, jeg har dykket op her. Herude i Lillebælt, der er et rigt liv af forskellige dyr. Nu kan jeg lige vise her, der er sådan en tangnål. Det er jo den han, der er gravid. Den står oppe i vandet og spilder den fuldstændig. Det er den her familie med søhesten, så den laver det samme nummer. Men den står faktisk oppe i vandet sådan her, lodret op, og ligner fuldstændig et stykke ålegræs. Der er så stort et tryk på fiskene her, fordi der er så mange marsvin og sæler herude i området. Og de kan godt lide at spise sådan en, det er lige sådan at spise spaghetti for dem. Så de napper sådan en, men for at undgå at blive opdaget, så er den kamufleret som et stykke tang. Jeg kan også lige vise en anden en, den her, en næbsno. Jeg kan lige prøve at sende den rundt lige så forsigtigt. Der sker ikke noget ved at tage den lidt op over vandet. Så prøv at lægge mærke til, at der er æg ned på maven. Det er også en hænder, og den laver det samme som tangnålen. Den er bare lidt længere og tyndere i det. Og det er en fisk. Det er en fisk, ja. Den har gælder det hele. Det er en ulk. Men prøv lige at se her, hvis I kigger her nede under den her, så er det sådan rigtig flot på buen her. Så lad os godt se, at det er en ulkbrøj. Og rigtig flotte farver nede under. Men det er den her farve, den viser op af. Det her, det er en han, der skal imponere hunden. Derfor er den så farverig lige nu på buen. Men hvis den havde den gule farve op af her, så ville den blive opdaget og spist af marsvinene. Fordi den ulken her står også på menukortet hos marsvinene. Ja, når man sidder og fisker, så får man tit sådan en på krogen, og vi spiser den ikke, så smiger man den ud igen. Så ud med krogen, ny mading på krogen, og så ud igen. Og så 2 minutter efter, så er den samme fisk på krogen en gang. Så den er sådan lidt... jeg tror, det er derfor, man kan have Københavnertorv. Her kan I se, det er hunden. Hold da op! Ja, den er også... Den er sådan mere bleg på buen her, men også... Den er rigtig god til at ligge og ligne en sten nede på bunden. Og her, for lige at trække frem, nu kan I se en lille fladfisk her. Den er rigtig god til at ligne noget sandbund. Og nu har jeg vist tre fisk, som er karakteristiske ude på Lillebælt. En, der hører til på sandbund, og en, der står inde i ålegræsset. Og en, der ligger og ligner en sten. Det er simpelthen for at undgå at spise alle de her marsvin hernede. Men ellers så skal I se marsvinenes livret her. Det er nok årsagen til, at der er så mange marsvin herude i Lillebælt. Det er hemmeligheden bagved den. Det er en lille fisk, der ikke bliver større end sådan her. Og den her kutling. Op på Fjord Velcenteret i Kerteminde, der har jeg arbejdet op i en del år. Og når vi fodrer marsvinene med forskellige fisk, så er det den her, den foretrækker. Så den bliver ikke større, den er fuldt udvokset. Men det der er ikke den invasive sortmål? Det er ikke den, der er invasiv, nej. Den har altid været her. Det er den, der... Vi har 11 arter af kutlinger, der er hjemmehørende i danske farvand. Og så er der en, der er lidt større, der er invasiv. Det er den her sortmundet kutling. Den har vi slet ikke her i Lillebælt. Nede syd for Sjælland, der er den rigtig almindelig. Og et kæmpe problem. Er det så en, som på sigt redder sig, så den kommer hertil også? Det vil den nok gøre, ja. Vi kender ikke rigtigt, hvordan det vil sprede sig. Den er indført fra Sortehavet. Kom op med ballastvand. I hører om det, og når vi kan mærke det og se det, så kommer man i godt humør. Man bliver interesseret i det. Og det bliver ligesom en del, som man også gerne vil relatere sig. Så forløbig tak til Søren også, fordi du har en rigtig stor aktie i, at det har kunne lade sig gøre at komme ud her i dag. Og det skulle ligesom være afsættet. Er der plads til et enkelt spørgsmål? Selvfølgelig er der det. Ja, det er fordi, at vi er med verdensmålene. Folketinget, vi har det her tværpolitiske netværk for verdensmålene. Og lige præcis med havmiljøet, der er vi jo ikke så godt med i Danmark. Og hvad er årsagen til det? Det her, det var måske noget af det, vi kunne gøre for at se på, hvordan vi får verdensmålene ind i den danske kontekst, og hvad det egentlig også kan betyde for de endelige beslutninger, der bliver truffet. Men hvad er det ellers? Spørgsmålet er, om jeg virkelig ikke skulle tage den som trædesten til noget af det, vi godt vil snakke om. Ja. Fordi en af de ting, vi godt vil snakke om, det er jo den havplan, som vi er ved at lave her til landet. Det er vi blandt andet, fordi at EU, vi har sammen med EU besluttet, at sådan skal alle lande have. Og hvor vi jo i hvert fald i Danmark er ved at lave en havplan, som
som vi synes meget sådan snævert ser på den industrielle brug af havet. Og grund til, at jeg så godt vil trække den over til dig, det er måske meget symptomatisk for den måde, som vi som land strukturelt har kigget på havet. Det er, at jamen, det er en industri, og det er det, vi ser den som. Og hvis det bliver sådan et meget enøjet synspunkt, så er der i hvert fald nogle andre ting, vi ikke får med. Det kan være verdensmålene, som du snakker om, og det, der er vores anbringende i det, det er ligesom, at det er rekreativt. Hvor blev det af i den her snak? Og det er jo ikke fordi, at havet som en del af vores industri og erhverv, det ikke er vigtigt. Det er der ingen tvivl om det er. Men den der meget snævre tilgang, som man har valgt, det ligger under Søfartsstyrelsen, og det er måske derfor, at det er blevet, det perspektiv. Det bekymrer os lidt, og det var sådan meget pænt sagt i virkeligheden. Så hvordan synes I, at det perspektiv skal præges ud? Jamen det der er i det, når det sådan bliver meget, meget, meget rigoristisk, så er det sådan noget med, at landene de skal lave nogle ting i landplanen, og så er der sådan nogle ting, de kan. Og der har den nuværende regering, og Søfartsstyrelsen, de har valgt den snævrest mulige tilgang, som er en ren erhvervstilgang. Og det, vi har anglet efter, det er, at også, og det er vores anbringende, få det rekreative ind i det. Gør det, fordi det er måske en del af vores kerne i landet, som vi kan mærke her. Altså, vi har jo et friluftliv, som kører rundt om det, at vi har havet, at vi har kysterne. Men i virkeligheden også ud fra sådan et erhvervssynspunkt i det, at kystturisme, turisme på havet jo står for mange, mange, mange milliarder. Og derfor den lidt snævere tilgang, der er lagt, hvor man jo blandt andet snakker om dambrug på havet osv. I virkeligheden, hvis man endelig har en ren kroner og øre tilgang, står for meget, meget mindre. Vi snakker om, jeg tror, at dambrugene, det er noget med det, cirka en halv milliard sådan i omsætning. Og hvis man tager det op mod kystturisme og mod turisme på havet, som jo er mange, mange milliarder, 60, så det er 60 alene, milliarder, 60 milliarder, så er det alene meget større. Og vores ønske er ikke, at det rekreative skal være det. Jo, det er det. Selvfølgelig skal det være det eneste. Men at man får taget det med. Jeg synes, der skal være en bedre balance, Og at vi inden vi lægger dambrug alle steder, eller inden vi ødelægger Lillebælt eller noget andet, og de værdier, der er her, så bliver det en helhedsplan. Og så kan vi formodentlig finde ud af, at nogle steder skal det være til erhverv, men at andre steder er der nogle andre hensyn. Så er værdien af fiskeriet i Lillebælt sidste år var 1 million kroner. Ja. Hvis man lavede trawlforbud nu, så ville man lide et fuldstændig marginalt tab. Der er ikke nogen økonomi i det overhovedet. Omvendt kan man sige, hvis man boostede lystfisker og turisme, så ville der faktisk skabe en enorm omsætning. Langt ved overstige det beløb. Men der er nogle traditioner for de fiskere, der har fisket i mange år, som er lidt svære at bryde. Men det er vigtigt, at man tager beslutningen, tror jeg. Vi har jo en tæt dialog med de fiskere, der er her i Bælternes Fiskeriforening, om netop at lave, og har faktisk lavet et kæmpe stort projekt sammen med dem, der handler om at lægge om, således at de ikke laver trål og så videre her, men laver en mere bæredygtig fiskeri. Så de er faktisk interesseret i det. Men det er klart, at der er lige lidt økonomi, og der har vi lavet nogle forskellige fondsansøgninger og andet, som vi håber på, kan gå igennem. Men det forhindrer vel ikke nogen i at komme ud fra at tråle? Altså. Jo, det gør det jo. Det gør det faktisk. Altså, fordi hvis man laver nogle aftaler om, at jamen, i de her områder, dem tager vi sådan set ud af ligningen, så holder det andre fra at komme på tråle. Og det er ikke mit indtryk af det. Og jeg tror faktisk, at vi skal tage et perspektiv på det her, at det er meget vigtigt at holde en meget, meget fine balance. Altså lige nu er vi i en god dialog. Og hvis vi kommer ind, kan man sige, susende ind fra siden af, og så siger, at nu laver vi forbud, jamen så får du så meget mistillid og alt muligt andet på den anden side, at det bliver meget, meget svært. Så kan det godt være, at man opnår en lille sejr her, men så får du meget svære de andre steder, hvor der skal laves aftaler. Så lad os prøve i første omgang at se, kan vi komme i mål med nogle frivillige aftaler? Og det tror jeg faktisk, vi kan. Men det er klart, at det kan godt være, at det kræver lige lidt, at man skal ind og hjælpe nogen med at komme videre i deres arbejdsliv i virkeligheden også. Men at det tror jeg på, at vi har en chance med det. Jeg kan med et lille indspark. Jeg har været til mange møder i Søfartsstyrelsen omkring de her udfordringer med havplanerne.
og de har gadespurgt, så er svaret det direkte politisk opdrag, at de havplaner, der skal afleveres i januarkvartal 2020, udelukkende skal fokusere på erhvervsliv og økonomisk vækst, og det rekreative skal ikke have plads. Så vi kan ikke klandre Søfartsstyrelsen, det er mit helt klare indtryk. Det er et politisk opdrag, som vi i givet fald skal ændre. Der skal være plads til os alle. Det hænger vel sammen med, at man er bekymret for overimplementering i forhold til EU's krav. Så man har ligesom fået det der overimplementering lidt galt i halsen, kan man sige. Det er jo stadigvæk enormt vigtigt, at man tilgodeser de rekreative interesser, selvom man beskæftiger sig med EU's krav. Det kan godt være, at det er en ministers holdning, det er ikke regeringsholdning. Nej. Der kan godt være forskel. Michael fra Naturrådet på Sydfyn. Ja, jeg vil sige, at Søren er jo eminent til at fortælle om Lillebælt, og jeg kunne, hvis I ellers havde været lidt længere sydpå, fortælle om et lige så stærkt, hvad skal man sige, vandliv og landliv og friluftsliv i det sydfynske øhav, hvor vi jo altså har nøjagtigt de samme problemer med hensyn til fiskeri kontra en meget, meget stor indtjening, som vi jo rækker sydpå. Vi ligger, man skal klare at sige, at det sydfynske øhav er Nordeuropas bedste sejlerfarvand. Og det er også, vi har også fine stenrev og alt muligt andet med undervandsturisme og alt muligt andet. Og jeg synes jo, det er så enkelt, at hvad er det, vi skal leve af fremover? Det er da simpelthen oplevelse af den natur, vi har. Og vi har passet på den, vi har kæmpet for den, vi har gjort alt muligt. Og så pludselig står vi med nogle havplaner. Jeg simpelthen glemmer den del, og så siger vi, hjælp, hvad sker der? Og det er derfor, jeg er her, selvom jeg jo altså ikke, det er ikke mit pastorat. Men vi vil meget gerne være med til at tage den diskussion, men vi har jo behov for, at Søfartsstyrelsen og at I også synes, at vi skal have den diskussion. Og vi har fuldstændig forståelse for, at en havplan må være en helhedsplan, der også tager hensyn til erhvervsinteresserne. Men jeg må sige, at vi er blevet noget stødt på manchetterne, hvis det er gået op for mig, at der i hvert fald har været sådan en minister, der decideret ikke ønskede at tage hensyn til det rekreative. Om ikke andet, så er økonomiske årsager, henset til, at det turisterhverv, som vi binder op på det rekreative, på vand og på kyster. Men oplever du det bare, altså, jamen, altså, i dialogen? Havplanen, der er ikke plads til, at snakke rekreativt. Havplanen, det er erhverv, og det er dambrug, og du kan høre, hvad Leif sagde, som jo sidder, han er også bestyrelsesmedlem i Friluftsrådet, og har været inde og snakke med dem om det. Det skal ikke være en del af planen. Og hvorvidt det er nogle embedsmænd, der overfortolker det på det politiske, eller det er rigtigt, det ved jeg ikke, men det er kedeligt. Fordi vi synes faktisk, at vi går, om ikke andet, går vi glip af nogle muligheder for turismeerhvervet. Men jeg tænker også, at vi føler os, jeg tror, vi snakker om det tidligere, vi føler os relativt som danskere, der er et eller andet med det der med vand. Og hvis det bare forsvinder, hvis vi ikke kan være langs vores kyster, fordi det hele er blevet til dambrug, og hvis det øvrigt ødelægger livet nede i vandet, fordi at det forurener, jamen hvad så? Og jeg ved godt, at der er nogle ministre, der har sagt, jamen så laver vi nogle muslingebanker et andet sted, og så går det lige op. Men det gør det jo ikke for det, der forsvinder der, hvor dambrugen er. Men selvfølgelig er det vigtigt med helhedsorientering. Ja. Og det får mig til at tænke på. Nogle gange kan det godt være svært at få lukket de rigtige døre op og få de rigtige budskaber frem. Der har vi måske et kommunikationsproblem, fordi i forbindelse med finansforhandlingerne, der havde jeg mulighed for at få alenetid med Anders Johansson fra det parti og med Jesper Petersen. Det var i relation til statsudgift på lystbådforsikringer. Det viste sig, at den opfattelse, man sat med som folketingsmedlem omkring problemstilling, var helt anderledes nu i den virkelige verden. Fordi den var farvet af... Den var farvet af, at i det tilfælde her, Jesper, der blev fanget af Ekstrabladet, ikke? Det var Fritz og Poul-segmentet, der skulle have lettelser. Da jeg havde 2 timer med Jesper i et par lystbådhavne i det sydjyske, der blev han fuldstændig omvendt og fik indsigt i det her. Og det var jo skønt at se, at ved en god, saglig dialog, så kan man altså få nogle præsenteret nogle budskaber, og man kan også skifte holdning til nogle udfordringer. Og det i min optik, der er det meget høj grad spørgsmål om at få kommunikationen, den rigtige kommunikation, frem til de endelige beslutningstager, så det ikke bliver stoppet af nogle filtre. Og det er vi jo gode til i Danmark, ja. Heldigvis. Men vi skal blive endnu bedre til det, og jeg tror måske, det er et eksempel på, hvordan vi også skal være bedre til at arbejde sammen ministerne imellem, altså de forskellige ressortområder. Og det hele, det skal tænkes
sammen. Man kan ikke bare sidde i én styrelse og have et fokus og kun kigge på økonomien. For det er vel altså, vi kan jo ikke gøre det op. Altså naturen, vi kan jo ikke sætte kroner og ører på. Det er sådan, han lige har fortalt det også med dyrelivet. Altså, hvis vi først mister noget. Og nu i relation til havplanerne, der er det jo helt oplagt. Det er Søfartsstyrelsen, der er ansvarlig for det, men jeg tror, det er 12 eller 13 styrelsesministerier, der har interesser i den her fælleszone. Og det gør det jo fantastisk vanskeligt at navigere igennem. Ja. Men fra Folketingets side, der har vi jo netop altså, haft succes med vores tværpolitiske netværk, hvor alle folketingspartier er repræsenteret. Og det er jo for at have en kontrol med den siddende regering. Og vi er enige om i Folketinget, at det skal fortsætte efter et valg. Det er jo Kirsten Brosbøl, der er formand for udvalget. Og Thomas Andersen fra Venstre er næstformand. Og som sagt, altså, alle partier er repræsenteret, og det skal vi arbejde videre med. Selvfølgelig. Ja. Jeg synes også, at balancen i det her skal rykkes til fordel for flere. Jeg er ikke særlig imponeret over den økonomi, der er i det, man foreslår, altså havdam og fiskeri og ressourceindvinding. Det er simpelthen meget små summer, vi har over på pluskontoen. Så det er jo ikke engang noget, der økonomisk er smertefuldt at gøre op med. Så jeg tror faktisk ikke engang, at jeg er så langt nede i dialogsporet, som du er. Jeg synes godt, man kan tage noget handling her. Ja. Det er jo et spørgsmål om temperament og strategi. Vi er jo en del af Naturpark Lillebælt her, og der er fundamentet, at det er frivillige aftaler. Og det er simpelthen essensen af det. Og hvis du går ind og piller i det og siger, jamen det er frivillige aftaler, undtagen lige på de her par områder, så kommer du ind og får et konfliktfyldt relationer, der gør, at man ikke kan lave frivillige aftaler og nogle andre ting. Så det er jo, jeg tror meget på, i hvert fald, ja, det tror jeg, det er det rigtige her omkring naturparken at holde fast i en rimelighedsspore. Fordi at det er den måde, at vi i hvert fald er kommet et stykke vejen på. Så kan det godt være, at ting kunne gå hurtigt og alt muligt andet. Men det er i hvert fald en strategi, at man skal vælge. Jeg tror, at Johannes har en pointe der. Altså, det virker ikke som om, det er de små lokale fiskere hernede, der er udfordring til den løbende. Især de store gutter, der kommer ned og fanger torsken, for eksempel. Det er jo muligt at fange en torsk på fiskestangen her. Fordi de store trawlere kommer ned og rytter dem. Der kan de fange dem i de dybe huller om vinteren. Og det gør, at det er ikke til at fange en fisk her. Men så er det, jeg spørger, hvordan kan en frivillig aftale forhindre det, at der kommer en stor trawler udefra og søger hullerne? Ja. Det er dem, man skal slå ned på, tror jeg. Altså, det er de store, der kommer ned også. Må jeg afbryde, der er meget fint? Det er jo ganske kort. Det er lige her syd for øen Fæle, der lå de i gamle dage med sådan nogle smakkejoller. Og så slog de med sådan nogle grene på vandet og drev marsvinene ind i Skamborg Fjord, som ligger i forlængelse derhenne. Og nu er den 200 meter fremme på båden her. Nu var der et marsvin nok der. Men så drev de dem ind i Gamborg Fjord og lave marsvindrab, ligesom I kender fra Færøerne af. Og så slæbte de dem her. Så slæbte de dem derover, hvor der var sådan en trankogeri derover på ved Fænø Strand herover. Og der ved man som et af de få steder i landet, hvor mange marsvin der blev fanget. De er simpelthen blevet registreret her over 100.000 i 1800-tallet. Så blev det genoptaget under første og anden verdenskrig. Hvad vejer sådan en? Den vejer 50 kilo, hannerne, og hunderne 70-80 kilo. Så det gav altså nogle liter tran. Og det er halv tran, eller hvad? Ja, det er cirka halv tran. Et ordentligt, det er jo et pattedyr, som har sådan en isolerende lag. Hvert år så har vi den her finhval inde. Det er verdens næststørste hval. Og de kommer ind igennem Lillebælt og ikke igennem Storebælt og Øresund, fordi der er dybere her. Lige herover lidt længere syd for skibet, derovre, der er 82 meters dybde. Det er det dybeste sted i vores indre danske farvand. Og der går sådan en dyb rand ind igennem Lillebælt, og det gør, at vi har besøg af de større hvaler, som finhval og pukkelhval har været inden der var to inden forrige år her, og kaskelothval inden sidste år i den nordlige del af Lillebælt. Vågehval kommer rigtig tit. Blåhvalen her
har været det en enkelt gang, dengang de byggede den gamle Lillebæltsbro. Der, i 1931, der kom der en blåhval ned her, og dengang der spiste man hvaler. De større hvaler, de blev fanget og spist. Så nede ved Årø her, der fik man den ind på lave vand og dræbte den. Ligesom man gjorde med marsvinen her, brugte man den til belysningsolie. Så op til 50'erne, der slagtede man alle større havdyr her i området. Alt, hvad man så af større dyr, det blev slagtet. Og et skifte, det kom i 1954, der blev der fanget 70 grindehvaler heroppe i den nordlige del af Lillebælt. Og det var med til at vende debatten, det gik i medierne. Der var rødt blod i vandet, og der blev taget billeder af det. Og man begyndte at snakke om, at det var synd for hvalerne. Og der i midten af 60'erne, der fik man endelig fredet de større havpattedyr, også marsvinene her. Så vi håber på i naturparken her, at vi vender tilbage til den store bestand af hvaler, der er kommet ind vandrende her ud af en af vores bælter, og især Lillebælt. Men marsvinen her er virkelig hjemmehørende og har formået at overleve her i årene med en god bestand, en god stabil bestand. I naturparken der håber vi på at inspirere det af f.eks. naturparkerne i Tyskland. Der er omkring 33% af landets areal, der er ulagt til naturparker. Og det er jo ikke sådan, at der er både i naturparker er der både noget beskyttet natur, men der er også mulighed for at drive landbrug. Og håbet er at få lavet landbruget bæredygtigt i det område til glæde for naturen her. Så det her det er et af naturparkerne i Danmark, men jeg håber, der kommer flere. Vi har været nede og set nogle eksempler nede i Tyskland, og de har været meget inspirerende at se, og hvordan de driver det også med landbrug. Og her kunne man også altså, lave bæredygtig fiskeri til glæde for marsvin og til glæde for fiskene på bunden og dyrke muslinger. Og der er nogle udfordringer der omkring i forhold til trålerne. De store trålere, der kommer, der er virkelig nogle store trålere. De har 20-30 både og kommer ned og er hårde for naturen her. De har ikke ansvar for lokalområdet. Nu var der marsvin lige herude bagved os her. Ej! Du er inviteret med Friluftsrådet på en lille tur i dag omkring Middelfart. Hvad går det ud på? Jamen, vi har været ude i Naturpark Lillebælt, hvor vi blandt andet har set marsvin. Og der har vi fået nogle gode politiske snakke omkring, hvordan at vi bedst muligt bruger vores natur. Og hvad vi skal gøre i fremtiden. Så det har virkelig været en stor, stor inspiration at få lov til at komme med herude i dag. Og er der noget, der er kommet bag på dig her? Jeg synes, der er kommet bag på mig oplevelsen af, at man ikke tænker helhedsorienteret, men at man tænker meget på erhverv og ikke så meget på det rekreative. Og jeg tror, det er vigtigt at gøre begge dele, fordi når vi taler om natur, så skal vi selvfølgelig også kunne bruge det rekreativt, så skal havet jo ikke kun være for fiskere, og det skal jo også være for alle dem, som elsker at bruge det som deres legeplads. Nej, og der er alligevel en del liv i Lillebælt, kunne vi jo så høre. Ja, det må man sige. Altså, vi har faktisk set rigtig mange marsvin, og det er jo dejligt, og det er jo blandt andet også fordi, at Danmark har en af verdens største koncentrationer af hvaler, og det er jo marsvinene ved Lillebælt. Så noget som det her, er der noget, du kan tage med hjem og arbejde videre med rent partipolitisk? Ja, det kan jeg helt sikkert. Det kan jeg både i forhold til sådan natur og politik generelt, men jeg kan helt sikkert også som børne- og socialminister. Altså det, at vi sikrer, at vores børn kommer ud i naturen. Der er rigtig mange børn i dag, som har en dårlig mobilitet, eller hvad man nu kalder det, som ikke har særlig godt balancepunkt, fordi de ikke kommer ret meget ud, eller lige så meget ud, som man gjorde før i tiden. Man sidder måske mere stille. Er til også med en iPad i hånden, så flere børn ud i naturen, og så bestemt også som socialminister, hvor at vi jo i høj grad er gået over til at have indsatser, hvor man eksempelvis har udsatte mennesker med handicap, eller det kunne også være unge, som har det svært psykisk, som altså bruger idræt til at få det bedre. Der kan det jo lige så godt være naturen, man bruger til at få det bedre. Så rigtig, rigtig gode input, både på sådan politisk niveau, og bestemt også som minister. Så der er lidt at arbejde videre med? Der er rigtig meget at arbejde videre med, og heldigvis for det.
Og jeg tror, det er rigtig klogt det her med at have inviteret flere politiske partier med ud, fordi jeg kunne godt forestille mig, at vi kommer til at snakke sammen efterfølgende om, hvordan vi sikrer en bedre indsats. Så har du lige været en lille tur på Lillebælt, inviteret af Friluftsrådet. Hvorfor det? Ja, det har jeg, fordi at de gerne ville tale lidt om vores vandmiljø og vores hav og dyrelivet og biodiversiteten. Og ja, hvordan er vi i det hele taget bringer naturen tættere på os alle sammen. Var der så noget af det, der blev sagt i dag, som gav mening? Det gav rigtig god mening. Jeg er den type af menneske, jeg kan godt lide det her med, når vi ser det med egne øjne, det vi fik lov til at røre ved noget, og der var planter og dyr, og det er bare sådan, at for mig, at så er det nemmere at huske, og det er nemmere at lære det, og man ser også, hvad det er, det har betydning. Og det er jo det, vi skal huske på i politik, det er jo, at vi skal have naturen med til os alle sammen. Det er vigtigt, ikke bare for generationer, der kommer efter os og vores dyreliv, men det er jo også vigtigt for vores sociale retfærdighed her i landet og også for vores økonomi. Så har I været en tur på Lillebælt med Friluftsrådet, som inviterer. Hvad har I fået ud af turen? For det første, så er det jo altid en fornøjelse at være på Lillebælt. Den har jo taget sig ud fra sit smukkeste jeg i dagens anledning her med sol det meste af turen, og vi havde masser af marsvin, der sprang om båden, og kunne studere fladefisk og alt muligt andet, som var fanget til dagens anledning. Så det har været en rigtig fin fornøjelse, men så er det også en god anledning til at sætte fokus på, hvordan bruger vi naturen som mennesker? Hvad er det for nogle aktiviteter, vi laver? Og det blev jo meget synligt. Vi sejlede forbi en skoleklasse, der var ude og se på, hvad kan man egentlig finde på stranden. Vi kom forbi folk, der sad og pilkede torsk. Der var kajakfolk. Der var alle mulige mennesker, der havde jo oplevelser i og med naturen. Og det er jo det, friluftslivet kan. Det er jo at give os en lidt rigere hverdag, fordi vi får nogle oplevelser, som vi ikke får, når vi sidder derhjemme inde i sofaerne. Og friluftslivet er vigtigt for Middelfart Kommune. Det er vigtigt både for os som borgere, men det er også vigtigt for vores hoteller og for alle vores gæster, som vi der egentlig kommer hertil. Så det er meget vigtigt at have fokus på et aktivt friluftsliv. Og det er Friluftsrådet gode til at sætte i scene. Også gode til at sige, hvad er det for nogle rammebetingelser, der skal være i orden. Hvad er det, Folketinget kan sørge for? Hvad er det, vi lokalt i Middelfart Kommune kan sørge for at få de bedste mulige rammer for et aktivt friluftsliv? Ja, fordi der var flere forskellige partier repræsenteret i dag. Var der noget konsensus omkring forståelse af det, der blev fortalt? Jamen, friluftsliv er en folkesag. Altså, det er jo ikke noget, der på den måde splitter os, men det er jo vigtigt hele tiden at have fokus på, hvordan prioriterer vi det her? Hvem har førsteret der, hvor der er konflikter? Er det erhvervsliv, eller er det borgerne? For eksempel. Så det er jo en vigtig politisk diskussion. Er der nogle steder, hvor der er konflikter mellem at tage hensyn til naturen, og at vi bruger naturen som borgere? Altså, så der er nogle ting og nogle spørgsmål, der er vigtige at få afklaret i det her. Men heldigvis, så er langt de fleste tilfælde, så er der jo nogle fælles interesser. Altså, for eksempel hele turisme er jo fælles interesse med, at vi som borgere får nogle oplevelser i naturen, fordi det er de samme oplevelser, vi skal have.